Hej alle sammen, nu vil jeg vise de julekalender og film, jeg har købt, som er kommet med posten i dag. Den første er Julehjernernes Hemmelighed, og den anden er Efter julekalenderen. Og den anden er en julefilm, Krummernes Jul. Og et med Klovnen. En af de bedste gyserfilm, synes jeg. Og en ny film, som der har været i biografen, som jeg også tror, der er rigtig god. Og en klassiker, Midt om natten med Kim Larsen, en af de bedste. Og Veldes Jul som den sidste, og den er også rigtig god, som var sidste år.